Jørgen og jeg har i flere år nu prøvet at sælge vores virksomhed samlet. Det er desværre ikke lykkedes for os. Så nu vil vi prøve at sælge det i dele. Og vi starter også nu med et ophørsudsalg. Vi synes, vi har haft en fest, en papirfest, gennem alle årene. Og det vil vi gerne blive ved med. Lige til den sidste dag i marts, der vil vi gerne holde fanen højt og blive ved med at komme med idéer og inspiration til jer, for I har været nogle fantastiske kunder. Nu starter vi alle tiders ophørsudsalg. Der er rabat på alt, også tilbud. Der er dog 2 grupper. Den ene gruppe, det er restsalg. Den kender I allerede. Der er der ikke rabat på. De er allerede banket helt i bundpriserne, og nogle gange sætter vi den ekstra ned. Så er der en ny gruppe. Det er inventarsalg. Det kan være lige fra blyanter til pærer, til stikkontakter, til juletræer, reoler, alt muligt forskelligt. Vi skal jo have det alting solgt. Der er det også den nedsatte pris, vi viser. De varer er noget helt for sig. De skal også afhentes, men vi sætter dem alligevel på nettet, så kan du reservere dem. Nogle bliver først til salg den aller sidste dag, for vi skal bruge dem til det sidste. Der kommer ikke som sådan nyheder, men ved I hvad? Vi finder altså nogle sjove kasser indimellem efterhånden, som vi graver os ned i årene. Skal I bare se ham her? Han hedder Harald, og han er cirka 35 år gammel. Det er noget af det allerførste, jeg lavede som selvstændig designer. Han er opkaldt efter min far, og han er ikke steget i pris siden dengang. Han koster 10 kroner, og der er selvfølgelig ophørsrabat på ham. Så sådan nogle overraskelser vil der sikkert også komme. Så er der også lige en ting mere, vi skal huske. Vi har nye åbningstider. Mandag, som vi plejer, men så har vi tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Der har vi åbent fra 10 til 14.